Jeg oplever, at der er rigtig mange, der faktisk er svært ved at finde ud af, hvordan en olivenolie skal smage, og smage sig frem til, om det er en god kvalitet, de har at gøre med. Så derfor vil vi prøve at fortælle lidt om, hvordan kan du egentlig vælge en god kvalitet på baggrund af smagen. Det er vigtigt, at den er høstet tidligt, og det kan vi faktisk smage os lidt frem til. Nu er det ikke meningen, at når du begynder at smage, at du så skal google den, men det kan være en god idé at suge en lille smule luft ind, samtidig med at du smager på den, for det fremhæver ligesom smagen og aromaerne i olien. Men lad os prøve. Og det der især er værd at bemærke i, det er, at den krasser en lille smule i halsen. Der må faktisk gerne være ret peberet i det, for det er et tegn på, at det er en frisk og god olivenolie, som er høstet tidligt, du har med at gøre. Den kan også godt smage ret græsagtigt eller sådan lidt frugtagtigt. Og den sidste ting, jeg vil bemærke i, det er, om selve oliesmagen den forsvinder hurtigt. Det er nemlig et rigtig godt tegn. Nu skal du ikke blive skræmt over, at jeg siger, at den gerne må krasse i halsen og skal være så peberet. Det vil du ikke normalt kunne smage, når du bruger den på dine salater eller i din madlavning. Det er altså, når man drikker den rent, at det kommer frem. Hvis den er høstet sent, så smager den ikke rigtig af noget. Oliesmagen bliver hængende i ret lang tid. Og det er altså nogle af de ting, du kan lægge mærke til, når du skal ud og vælge at købe en olivenolie.